Oh shit. Cereals. Så er der sgu blevet mørkt. Er det kraftedet nu? Vi graver til langt ud på natten. De dybe huller. Ses i morgen. Så er det tørretiden. Yeah. Ses om et par dage. Crooked grind. Yo! Nu bliver jeg filmet. Tusind tak. Ja, live på Yogi, Yogi TV. Tusind tak. Og dig, Bernie. Hvad er mig? Du er også på Yogi TV. Det er mig fedt, der. Og hvem har vi her? Er det Fast TV. Hvad hedder det? Fitness Guy? Mr. Fitness. Mr. Fitness. Jeg har en feature Mr. Fitness. Oh. Yeah. Yeah. Mr. Fitness. Du må ikke stoppe med at filme. Fuck, hvor er sexy. Yeah. Ah, hvem var det? Fitness guy? Du må ikke stoppe med at filme. Hvorfor? Så vi skal lige filme den der med det samme. Skal jeg lige lave den? Ja. Crazy! Oh.